Tavernæ! Med Karine. Hun er noget for sig selv. Huset er naboernes skræk. Hun har virkelig mange udfordringer. Tror I, hun kan komme af med dem alle sammen? Held og lykke. Hej, og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der spiller vi Sims 4. Vi er i gang med at spille Karinas udfordringer. Hun har alle hendes grundudfordringer sat til. Vi venter på, at hun bliver forfremmet, sådan at vi kan få fjernet nogle af dem. Vi har alle grundudfordringerne. Undtagen den, for det kan vi ikke. Og så har vi de her to. Vi har endnu ikke fundet en anden, som er en udfordring. Det er jo egentlig ikke en udfordring, at det er en hundekrog og en kattekrog, men der er virkelig meget larm. Så jeg tænker, at når det er, at vi kan få fjernet nogen, så tæller jeg dem med i, når det er, vi skal have det fjernet. Ja. Hvad er det? Nå, det er fordi, at vi har også, hjemsøgt hus sat til. Så ja, Karina, hun er lige nået lige at sætte hende til at sove. Sov lidt, fordi jeg lige vil have hendes behov lidt op, inden at vi spillede. Men hun blev vækket af en mærkelig lyd og blev meget, meget bange. Men nu er hun klar igen. Jeg prøver lige igen at få hendes behov lidt op. Og så står der, at... fordi vi må fjerne en grundudfordring hver gang hun bliver forfremmet. Hun mangler nu... Jeg synes, du skal stå op, så vi kan prøve at komme lidt frem. Der er kun 4 timer til, du skal arbejde. Vi skal have niveau 2 i robotteknologifærdigheden. Og så skal hun pille ved arbejdsstationen. Så det er det, jeg tænker, at vi lige skal have gjort, så vi kan... Hvad hedder det? Blive forfremmet. Og vi har Gidri på besøg. Farvel, jeg kommer snart tilbage. Gidri har lovet at hjælpe os. Vi kan tage hende med på arbejde. Eller hvad? Nej, vi kan vælge, om hun arbejder hjemmefra eller går på arbejde. Jeg synes, hun skal gå på arbejde. Hov, hun har slået sig. Hold da op. Hvem efter udførte pligter for at gøre rent på en grund med egenskab i pagt med naturen? Nå. Åh, frugtkage. Yes, lækkert. Fald med fra. Okay. Yes. Karina. En spændende karakter. Hvis vi går herind, så er hun jo klodset, uterrenelig, dyster. Og hun samler, fordi hun har innovator. Stem om en nabolagshandleplan. Det skulle vi jo have gjort i går. Det har vi ikke fået gjort. Hvad er det her? Pusset og poleret. Nå, for at gøre rent. Jeg synes, at hun slår sig tit i hovedet med hammeren, når hun arbejder her. Hov, du skal på arbejde, Karina. Nå, det er først om 8 minutter. Robotten, du lige er dødssygt. Ej, Karina, det er jo dit arbejde. Nej, det er, du kan godt lide robotteknologi. Nå, kan du nå at spille lidt mere? Det var det. Hun er der ikke endnu. Hvorfor står der, hun ikke er begyndt? Det er jo det, hun er i gang med nu. Karina? Karina, gå på arbejde. Gå på arbejde. Tak. Ups. Godt. Jeg synes, det er meget hyggeligt, at vi har alle de her dyr på besøg, og de er meget søde. Men jeg synes simpelthen, det larmer så meget, når der både er hunde og katte, og det gør hele tiden. Karina, du skal arbejde hårdt. Hvad laver du her? Inspektør af nabolags... Wow. Har vi en eller anden speciel? Op her nu.
Hvad for nogen har vi? Oh. Det kan vi ikke se. Check nabo. Og vi har denne her. Hvorfor bruger alle dine simoner på noget, du selv kunne lave? Hvorfor smider vi så mange ting ud, som vi kunne have brugt til at lave noget nyt af? Med genbrugsinitiativet giver vi indflydelse til alle, der bruger genbrugsmaskiner til at fremstille materialer og fabrikatorer til at omdanne disse materialer til nye ting på en forsvarlig måde. Har vi råd til at købe sådan en genbrugsmaskine? Så får vi ikke en bøde. Så får vi heller ikke en bøde næste gang. Hvad hører den ind under? Vandarrangementer, hvad er det? Nå. Hvad hører det ind under? Aktiviteter og færdigheder muligvis. Men, der er flere her. Jeg skal bare kigge direkte i sted. Nej, det er den der brus. Der er den der hjemmefabrikator. Hvor er den der genbrugs maskine? Den kunne vi da godt bruge. Hvad? Hører den her celledør? Ja, okay. Nej. Det har vi ikke brug for. Den burde ikke være her. Er det havebrug? Kan I se den? Er det bare mig, der ikke kan se den? Der var den! Vi har råd til den. Skal vi sætte? Der er ikke rigtig plads heromme. Nu flytter den her. Og han er sådan lige spillet Planet Zoo. Jeg tænder, at den modsatte hinanden. Sådan. Alt er godt. Vi har en genbrugsmaskine. Du skal ikke give os nogen bøder. Så vil vi godt lige spole lidt igen, så Karina kan komme hjem fra arbejde. Nå, du ser så trist ud, den lille hund. Sådan. Det ser ud til, at denne husholdning overholder alle aktive naboplans. Nabolags handleplaner, ikke? Som tak for husholdningen rabat på de kommende regninger. Fedt! Så har vi nogle regninger, vi skal betale. Nej. Så venter vi bare på, at Karina kommer hjem. Hvordan har Karina det? Hun har det faktisk rigtig fint. Så tænker jeg da bare, at hun skal i gang med at arbejde. Hun bliver jo nok ikke forfremmet i den her gang. Desværre. Men vi får da tjent lidt penge, og det har vi brug for. Den har vores planter det. De har det fint. Det var fint at have lappe. Så kunne han passe planterne, mens vi laver alt muligt andet. Selvom der er ikke mange ting, Karina hun skal lave. Fitnessbrødrene. Nej tak, Paul. Det har vi ikke lige lyst til. Hov. Vi behøver ikke kigge på jer, hunde. Det er sjovt, at hundene og kattene, de kommer tit på forskellige tidspunkter. Det er ikke særlig tit. De er der samme tid, synes jeg. Sådan der. Fantastisk. Hun mangler lidt sjov. Så er det jo godt, hun synes, det er dødssygt. Og det er koldt. Skynd dig ind. Bess. Nej, vi kan ikke give dig 1000 simioner. Det ville være godt, hvis vi kunne få den ind, fordi nu når det er så koldt udenfor. Tænker tøjsæt, skift tøj, og så må du bare tage noget varmt tøj på, så du kan komme ud og få ordnet det der. Det er vigtigt. Vi skal have dig forfremmet, så vi kan komme af med nogle af de her udfordringer. Det ville være skønt. Det kunne godt være, at du skulle tage en cykeltur, fordi du
synes ikke, det har, og du har det ikke så sjovt. Gå rundt på cykel, det får du lov til bagefter. Nej, der er vist også et eller andet med, at man kan bare klappe de her dyr. Forsigtig introduktion. Skal vi snakke med dig? Nej. Vi venter lige til hun er færdig. Hvor starter hun ikke er begyndt? Det er hun jo. Hej, Gidri. Whoopies. Pause. Åh, nej. Hvad er nu det her for noget? Hvad er det? Fjern uhyggelige hænder. Ja tak. Har vi andre af dem? Jeg vil ikke have uhyggelige hænder her. Så ser han mega creepy ud. Sådan. Godt. Hvordan har vi det? Nu stod der, at det er gennemført. Fedt. Vi har det ikke. Vi har lidt hårdt til det ud til. Halløj du. Lille gepard, ligner du næsten. Forsigtig introduktion. Hvad var det, du hed? Buddy. Hej, Buddy. Kom, Karina. Kom til Buddy. Karina, hvad laver du? Hvor er du henne? Kaldte du på katten? Karina, gå herover. Syg. Nej, så kommer jeg også op. Skrald, skal jeg skraldespanden. Den gider ikke snakke med os, Karina. Lad os komme videre. Jeg tror bare... Også. Jeg tror bare, du skal køre rundt på cykel lidt. Sådan. Så kom humøret lidt op. Du er virkelig også ved at være træt. Du behøver sin ikke køre rundt på cyklen mere. Fordi du har det fint. Du burde egentlig bare lige gå i seng, så du er klar til i morgen. Den ser bange ud, den hund. Det kan jeg godt forstå. Hej med dig. Felix. Og nu er du glad, fordi du lige var på den. Skønt. Dejligt, at Karina er kommet hjem igen. Så hun kan sove. Og Gidri er her også. Gidri er altid rød. Er det godt eller skidt? Hov, du skal sove. Godnat, Karina. Så må vi spise noget mere frugtkage bagefter. Jeg vil være lidt støde herhjemme med hende. Nej, han har ordnet vores vasketøj. Tak for det. Læg vasketøjet på plads. Nej, nu har han lavet en spøj på vores toilet. Ingen spøgelser på toilettet, tak. Den er glad i dag. Hvor dejligt. De ser så sur. Nej. Se, hvad der kommer her. Hvad gør den? Vask mystiske symboler væk. Ja. Kan hun ikke? Hun er for bange til at nærme sig. Nu spis noget mad og læg vasketøjet på plads. Bliv lidt glad. Se, det er nogle gode spøgelser, der er her. Nå, hun gemmer sig. Hvad er det her? Nå, men de skal få på færre. Det må være denne her, for jeg kan ikke se nogen dukker. Nej, hvad er nu det her for noget? En slyngplante. Okay. Dig træder vi på. Det kan hun godt holde til. Kan du ikke lade være med at være bange lige? Gå i bad. Lav en panisk pøle. Ja, gør det. Hvis det får dig bedre humør. Damn.
Reparer. Gidri, kan du ikke hjælpe mig? Jeg synes, det er lidt hårdt. Nå. Jeg trykkede ikke på Gidri. Diskuter interesser. Nu vil vi sætte ham til at gøre ren. Og er det ondt at sætte til at gøre ren, så gider vi da ikke at bede ham om at gøre ren. Okay, stop! Nu har du... Dalens! Gå på arbejde, men du skal lige vaske det her væk, og du skal fjerne de her ting her. Og hvis du kan nå det, må du også meget gerne lige skylle ud. Brug knofedt. Fedt. Sådan. Så kan du tage på arbejde. Meget uspændt. Wow, hvad sker der? Wow, hvad sker der? Oh no. Wow. Hold da op. Der er kommet sådan nogle sten her. Gør dekorativ. Åben med vold. Skal vi nok ikke gå hen. Nej, det er gået i stykker. Vores ovn er gået i stykker. Hun er træt. Det kan godt være, at vi skal vente med alt det her, så hun ikke kan sove. Du skal arbejde hårdt. Arbejde hårdt. Godt og så. Hvad er det her? Hvordan er det, når man kommer hen til de der livsstilsfremskridt? Det kan jeg inde. Der, livsstil. Hårdt arbejdende i gang, ja. Hun er meget hårdt arbejdende. Livsstilseffekter. Behov opbygges langsommere på arbejde. Dejligt. Forbedret arbejdspræsentation. Fedt. Arbejdspræstation hedder det. Svært ved at bevare forhold i længere tid. Det er vel også kun Gidri, hun sådan rigtig snakker med. Kan tage på arbejde uden for arbejdstiden og kræve forfremmelse af chefen. Det lyder godt. Modtager ekstra arbejdsrelaterede fordele i kontorarbejderkarrieren. Ja, det har vi jo nok ikke lige. Bliver anspændt, når arbejdet forsømmes, eller hvis simmeren er arbejdsløs. Jamen, fedt. Jeg tænker, vi lige skal se, hvad vi skal. Vi skal have niveau 3 i robot. Niveau 2 i programmeringsfærdigheden. Vi har ingen computer, og vi har ikke noget strøm til at kunne have det. Ej, vores... denne her er også gået i stykker. Reparer. Rena, kan du ikke sove lidt hurtigere? Hvad er det for en lyd? Kom altså simpelthen de mærkeligste lyde her. Det er helt vildt. Hvor sover hun langsomt? Det er helt vildt. Kan vi opgradere sengen? Massagestyring. Fjederoptimering. Nej, vi har ikke lyst til spøgelsesaften. Vi har fint med spøgelse her. Der står ikke rigtigt, hvad der gør, at telefonen stoppede, at det gik hurtigt. Wow, hvad var det? Hej, Gidri. Fikser du nogle ting? Hvad er det, der står? Det er den. Tyv med busket hale. Ja, men tag et hurtigt og lunken brusebad. Vi skal tilføje is. Nå, hun kan ikke lide maden alligevel, men...
Alligevel. Vi har ikke noget, den buskede hale kan fange. Hov, chokoladebær. Hov, der er gulerødder. Nå, hun er for utilpas. Hvad laver du med vores skraldespand, Gidri? Nå, den er blevet fedt. Fedt. Den er blevet beskidt. Vi skal bruge knofedt for at fjerne det. Kom så, Karina. Der er en masse daglige opgaver. Vi skulle have arbejdet om 9 timer. Det ville være fedt, hvis vi... du spiste ikke. Spis ost. Putter vi skraldet i. Ej, og du har det godt nu. Høst alt. Er der chokolade? Nej, det er der ikke. Der er ingen chokolade. Hvad laver du? Du skal ikke snakke med Gedri nu. Du skal høste. Hvad er det her for noget? Tør slimet væsen op? Ja. Træd på. Det kan noget støv her, tak. Jeg har stadigvæk de der. På en simmer til at føle sådan fint i 48 simmertimer i træk. Hun har ikke følt sig fin i 48 timer. Hun har det sjældent godt. Vi blev forfremmet. Jeg troede ikke, vi blev forfremmet. Vi blev faktisk forfremmet. Så må vi fjerne en af dem her grundudfordringer. Nej, hvor fedt. Den første, vi må fjerne. Jeg havde fundet en eller anden generator. Den skal jeg lige finde igen. Der. Og jeg tænker, at vi tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så vi skal fra 1 til 13. Godt generer. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ej, hvor fedt, at vi må fjerne forbandet. Fedt! Ej, den første, vi måtte fjerne. Ej, det er mega fedt. Jamen, så er vi klar igen. Så er der lidt mindre, vi skal tænke på. Kan vide, om forbandet, det er de der dukker og sådan noget. Eller følger de med hjemsøgt hus? De følger med hjemsøgt hus. Og den tænker jeg ikke, vi fjerner. Den tænker jeg, vi beholder. Det er kun dem her, vi prøver at fjerne. Karina, hvor er du heldig. Jeg er meget stolt over dig, at vi har fået lov til det. For vi ikke får så vilde regninger, skal vi så ikke lige have noget mere herude? Skal vi se, hvad koster den her? Hvor er den henne? 1200. Hvad koster den her? 700. 600. Der er også en til taget. Det koster 800. Den går vist sjældent i stykker. Det tror jeg faktisk lidt, jeg gerne vil. Fordi de kan ikke komme op og reparere det, så derfor går de sjældent i stykker. Sådan. Så må du gerne blive forfremmet igen. Ej, hvor er det fedt. Fantastisk. Så er du ved at være lidt sulten. Tænker du lige reparere din ovn? Du har stadigvæk din ost stående her. Det er vegetarvenlig ost. Den må du gerne spise, inden du reparerer ovnen. Vi glemte at købe lotteri. Ej, det ville jeg ellers godt lige have gjort, men niks. Vi har stadigvæk... Okay. Bis. Nu for søren. Du glemmer hele tiden, hvad du er i gang med. Der er skrald der igen. Stop. Det gik lige lidt hurtigt, synes jeg. Nej, hvad laver du? Hvad var det for lyd? Hvad sker der? Fløtende. Gidri er fløtende. Ej, hvad laver du? Karina!
Vær venlig og gør det, jeg beder dig om. De der spøgelser, dem nej! Ej, stop. Nu er der den der... Den stukke. Rolig, rolig. Alt er godt, Karina. Hvis du fjerner den, så er det ikke så uhyggeligt at være her. Fjern dukken. Så du kan reparere om den. Jeg tænker, at ej, der er et spøgelse, der har lavet spøj på vores toilet igen. Jeg tænker, at når tingene er i stykker, så bruger de noget mere strøm. Så jeg tænker, at det er godt at få lavet de her ting. Det ville faktisk være fedt. Jeg tænker, at vi skal have den der... Åh, hvad den hedder? Nørdet hjerne. Jeg er færdig med at læse tre bøger, opnå niveau 3 i logikfærdigheden. Fordi at... hvad hedder det? Har vi en bogreol? Hun... så kan man... hvis man opnår den, så kan man opgradere alt uden at skulle have... hvad hedder det? Uden at købe de der opgraderingsdele, så skal man bare have den der. Ej, altså, de her spøgelser, de stopper der hele tiden i at... tøm skrald. Og reparer. Hvad? Fik du ikke repareret den her? Karina! For dalen! Nå, logikfærdigheden. Led efter reservedele. Her kan vi også lede efter reservedele. Vi får nok ikke læst nogen bøger nu. Og så skal vi lige have det smidt i skraldespanden. Jeg hjælper dig lige, så vi kommer videre. Så skal du bade. Og det kan godt være, at vi lige skal tilføje noget is igen. Programmeringsfærdigheden og logik. Åh, hvornår har du fri? Okay, du er fri i weekenden. Så tænker jeg, at vi tager et sted hen i weekenden. For det. Vi bliver nødt til at bruge den. Og tak, Gidri. Dejligt, du hjælper dem med at rydde op, i stedet for at vælge vores skraldespand. Gå på... Nej, skal vi prøve at arbejde hjemmefra? Vi arbejder hjemmefra. Reparer. Fedt, hun skal reparere noget. Skriv produktrapport, og så skal vi have en computer. Jeg ved, om vi ikke bare skal tage på et bibliotek. Så kan vi både skrive produktrapporten og få programmeringsfærdighed. Er du snart færdig, min mand? Hvad skete der herovre? Det ser ikke ud, som om der skete noget. Hun kan ikke lide nogen af de ting, som vi skal. Skal vi lige åbne en af dem her, inden vi tager afsted? Det synes jeg. Vi skal lige se, hvad der gemmer sig herinde. Kom, Marina. Er du lidt træt? Det er jeg ked af. Der er mange ting, vi skal nå. Du er ikke færdig med dit arbejde. Hvad var der? En ferskenkvarts. Hey, det kan vi sælge. Der var meget i den. Prøv lige at se alle dem her. Hey. Dem skal vi da have åbnet. Var der ikke tre? Har vi åbnet en? Jeg synes også, at der var tre. Det er der ikke så. Skal du lige hurtigt sove? God arbejdsdag. De her fjer, hvorfor er det, vi har dem?
Og vi kan sælge dem for ret meget. Lad os sælge dem her også. Hvad er det? Fossilsten. Den kan vi undersøge nærmere. Hvad er det her? Pyrit. Lad os beholde den og se, hvad det er for noget. Hvad er det her? Nå, men vi fik da lidt penge. Men jeg tror ikke helt, vi har råd til en computer endnu. Nå. Nu tænker jeg, at du har sovet længe nok, og så tænker jeg, at vi skal finde et bibliotek. Vi rejser selv. Og så må vi se, om der ikke er et bibliotek her i byen. Det ville jo være rigtig dejligt og nemt. Så må vi se, om den gider tage afsted. Sidst jeg gjorde, hvor den gjorde det her, der gik klokken fra klokken 6 om morgenen til klokken 4 om eftermiddagen, før at hun kom afsted. Og prøv lige at se, hvordan tiden den bare løber afsted, uden at vi kan gøre noget som helst. Jeg tror bare lige, jeg klipper til, at vi er der. Så vi ses lige om lidt, når vi er der. Puha, så er vi endelig kommet til biblioteket. Det tog også, hvad? Næsten 9 timer? Eller hvad? Jeg var endt med at nå at gå ud i køkkenet og hente noget vand og alt muligt. Nu er klokken 9 om aftenen, og vi vil afsted til middag. Hold nu op. Nå, vi skal skrive et produktrapport. Så det gør vi her klokken 9 om aftenen. Ikke helt glad for det her, må jeg nok sige. Skriv produktrapport. Så skynd du dig ind og gør det. Så tænker jeg, at vi skal læse en bog. Kan man læse en bog om logik? Fordi du skal have din logik op. Ja, logik Bennett. Vi har ikke lige lyst til at komme til fest lige nu. Vi har ret mange ting, vi lige skal have klaret. Vi arbejder hjemmefra fra 9 til 18. Ja. Vi skal snart på arbejde igen. Skal vi se, hvordan... Det ligner lige, hun googler lidt. Hun ser meget koncentreret ud, hva'? Lige her til en thumbnail. Det gik måske lidt for hurtigt, hvis jeg skulle have en thumbnail. Muskias har grip. Hvem snakker du med, Karina? Rolig. Hvad sker der? Vi er altså ikke hjemme. Ingen spøgelser nu, tak. Din logikfærdighed er på vej op. Hvorfor? Hvad var logik? Nå, det var den der. Du skal lige gå på toilet, Karina. Og så tænker jeg, at vi bliver nødt til lige at få din programmeringsfærdighed op. Det er du for utilpas til. Er det fordi, du skal på toilettet? Skynd dig på toilettet, Karina. Det går så sjovt, når de skal på toilettet. Er hun for utilpas nu? Nej, det er hun ikke. Træn programmering. Skal vi prøve lige, om vi kan få til en thumbnail? Det var meget fint. Prøv at tænk, hvis hun nu siger, at hun heller ikke kan lide programmering. Vi har virkelig valgt det forkerte arbejde til hende. Men jeg har trykket nej til robotteknologi, og altså nej til, at hun ikke kan lide det, og nej til, at hun ikke kan lide
fingerfærdighed. Hendes arme går igennem computeren. Blornum! Afioga mazafa! Imtashuf! Flifa moino! De ansigtsudtryk, hun kan lave også. Sabavia var. Karina, du træner ikke programmering endnu. Du skal ikke tage med dig selv endnu. Oh, hun ser trist ud. Hun er sulten og træt. Swaby. Det ville være fedt, hvis vi lige... hvor er den henne? Der. Smind! Programmering. Åh, der er altså et god stykke. Skal vi prøve lige at spole? Vi skal også til at slutte af nu her. Jeg tænker bare, at vi slutter nu, mens hun sidder og træner programmering. Og vi faktisk råd til en bogreol. Det kan godt være, at jeg lige køber en bogreol, når vi kommer tilbage. Åh, Karina, du er ikke færdig. Jeg fortsætter lige med at få hende til den her til niveau 2. Forhåbentlig inden hun skal på arbejde. Og så måske køber jeg en bogreol. Og så ses vi i næste afsnit. Husk at like og subscribe, hvis du kan lide det. Og skriv en kommentar, hvad for en grundudfordring du kunne tænke dig, at vi kom af med. Eller måske, at vi beholdt. Vi ses. Hej hej.